Sure. Your world teeters on the brink of annihilation. You will all bear witness to the coming of a new age of destruction. Landmand, det er dig. Nej, det skal midten. Nej. Du er ikke så godt. Jeg siger mange gange undskyld. Burde. Jeg siger mange gange, at så skal I bang. Hold nu kæft, der blev sagt landmanden, så det spillede jeg. Æblekat. Så er det kun, når der bliver sagt dispel først. Nej, det er bare at holde øje med, hvor han står henne, manden. Hvad? Skal man selv kigge? Hold nu kæft. 3, 2, 1. You will find only suffering within the realm of twilight. Enter if you dare. Og de virus der, de skal ikke fejlspilbringe. Nu forsvandt min bil. Kan du væk den? Åh, det er snærste der. Hold for et am 5. Jeg får røv herovre. Jeg skal have masser af heal, så jeg skal. Hallo, heal ringe. Jo længere væk du går, jo sværere er det helt der. Fedt, har du også noget. Fedt, der man. Fedt. Sådan er det, når man kigger mere på GPS-meter, end man kigger på det andet. Jeg kigger på nej, og beamer. Nu er der snart beam. Er du klar, Miraculix? Væk. Væk med. Miraculix. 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 Hvad er der? Væk. Du har den der fucking ting på dig. Væk. Dør du med. Jeg er på vej væk. Du skal langt væk. Jeg er væk. Jeg er væk. Fuck den der står, den der. Hvorfor er der sket der? Næsten skal du følge en ende, mand. Så er det bare bloodlust. Twilight cutter 2 sekunder. Ud, frø. Få hende ud. Jeg går ud nu. Og så rest lige headhunter. Jeg er lige om lidt. Kan du spilles, hvis du gør tak. Ja. Har vi altså 46% her, ude. Hvis de slår et stop, det vil så slå dem med sig ind. Okay. Væk. Hvor meget har du ude? Landmand, du har combustion under. jeg ved det godt, jeg skal bare dispelles. Mugs. Yeah. Bare det hele. Hvor meget er den derinde? 46%. Ej, vi skal slappe af. Fuldstændig slappe af. Okay, slap af med det. Hvor meget 30 egentlig? udenfor, ikke? 46% udenfor. Nej, vi er på 30 udenfor. Hvad er vi ikke? Det er 52. Du ved jeg det ikke. Ej, det Vi må er på være 31.000. Eller på 3.000. Landmand, du har combustion. Bare dispel mig. Yes. Vi har 46. Undskyld. Det kan da ikke passe. Stop! Det kan ikke passe. Det kan da ikke passe, altså. Vi er nede på 26.000. Skal jeg lige gå og kigge, eller skal jeg? Nej! 25.000. Men når man følger på dem, der er det... 2,5 millioner, mener jeg ikke? Det er 2,4 millioner. Ja, nu er det så 2.300. Hvorfor får du frem, der er 46% med det? Hvorfor døde guideren der? Jeg står ikke, hvor med Grease den. Det står ikke. Er det bare wipe, eller hvad?